Hej og velkommen. Jeg er i dag taget ud på AFUK, Akademiet for Utæmmet Kreativitet, fordi de har lavet en helt fantastisk opfindelse. Den skulle både være god for miljøet, velgørenhed, fællesskabet, fremtidens Roskilde Festivaler og ikke mindst humøret. Og jeg har nogle piger, jeg kan se, står herovre. Hej piger. Hej. Hvad laver I? Vi var lige på vej over med min pandflaske og donerer den til velgørenhed, nemlig. Nå, okay. Ej, hvor smart. Ja. Så smider du den dernede i? Det gør jeg nemlig, fordi at i stedet for at smide den på gaden, hvor den jo egentlig bare forurener, når den jo faktisk er penge værd, så putter den simpelthen i den her, så den kommer til velgørenhed. Og den her fantastiske vidunder er en skraldespand. Ja, jeg har indtil videre doneret 3.532 kroner faktisk. Nej, det er jo simpelthen fantastisk. Okay, ja. Og der kan jeg jo så måske spørge, hvad har det her af betydning for Roskilde Festival? Jo, men det er faktisk sjovt at spørge, fordi vi har tænkt at tage en miniatyrversion af den her fantastiske pandskraldespand med på Roskilde Festival. Og simpelthen smide vores pant i den. Og folk, der kommer forbi, kan også smide pant i den, og det bliver simpelthen så fedt. Det lyder jo simpelthen fantastisk. Og det er, hvordan er det? Er det i Clean Out Loud, I har tænkt jer at lægge, eller hvordan er det? Ja, det er det nemlig, fordi vi synes, at de bidrager til rigtig mange gode ting omkring det her med ikke at forurene og ikke svine det hele til og sådan noget. Og det vil vi rigtig gerne være en del af i hvert fald og støtte op omkring. Og det føler vi, at vi hjælper sådan en her, kunne vi i hvert fald gøre lidt mere. Og generelt have en fed fest. En ren oplevelse. Ja. En ren oplevelse. Ja. Med disse ord skal vi så ikke slutte af her og sige tusind tak til AFUK, Akademiet for Utæmmet Kreativitet og den her fantastiske skraldespand. Mange tak herfra.